I Afrika jeg så en indianer gå, med mave og bælte og krydspipe på. Jeg spurgte, er du træt? Vil du have en cigaret? Han svarede mig på sit indianersprog. Akke, makke, dule, makke, dig, sige gum. Kan du ikke sidde stille på din rump i gum? I Afrika jeg så en negerpige gå, med strut, skørt og krøller og øreringe på. Jeg spurgte, er du glad? Og får du nok af mad? Hun svarede mig på sit afrikanske sprog. Akke, makke, dule, makke, dig, sige gum. Kan du ikke sidde stille på din rump i gum? I Afrika jeg så en krokodille lå på maven i floden med solbriller på. Jeg spurgte, er du mæt? Vil du have en kotelet? Den svarede så på sit krokodillesprog. Akke, makke, dule, makke, dig, sig gum. Kan du ikke sidde stille på din rumpi gum?